Ja, jeg spiller kampagneføren, så vi ved. Så bruger jeg også. Hej, hej Rive. Sådan der, så fik vi det. Og så har vi det der kæde også der, det tror jeg også lige der. Rigtig pænt. Sådan der, skal jeg lige få Matrix der. Hvad? Åh nej, jeg glemte det. Så skal vi slå op her. Kom. Sådan, så fik vi det der. Det var den nok. Wait. Sådan. Og jeg dør. Nå. Ja, prøv. Hvad er vi over ham? Nu er det under. Det får så ikke lov til at være på. Sådan der, så fik vi ham der. Jeg har hende Jinx der, hun er også lidt bange. Nej, du får mig. Nej. Det er ærgerligt, Jinx. Du får mig slet ikke alligevel. Ej. Nej. Nå, rive der også. Hvis hun kommer ud af så nok lige var det godt. Så fik jeg lige en der. Jeg tror lige, at jeg kan få. Sådan der. Så fik vi en lang Skyfall. Så vil vi lige have lært en farmer. Sådan. Godt. Det var bare sjovt. Jeg skal huske det. Jeg er ikke det. Jeg ser ikke. Ja, det er godt. Og så får de ham der. Sådan der, så får de ham der. Sådan, så fik vi en til. Det var ikke så godt. Og det havde vi ikke set, og så fik jeg en til igen der. Det tror jeg også lige, at jeg gjorde. Ved du hvad, jeg tror jeg tager. Sådan der, så fik jeg lige ham. Mega 6 lige der, så det fik jeg. Og så vi fik en der fik vi en. Ej, hvad laver jeg? Sådan der. Og så. Der er en lille Atrix her, som har lyst til at dø, kan jeg se. Sådan, så fik vi også lige ham. Det var det godt. Så fik jeg også bjerg. Så fik jeg også bjerg. Det var det meget dejligt. Så tager vi lige ham der også, og så får vi lige det her. Sådan der. Det var da godt, det der. Victory, motherfucker.